Yeah, I vet hvad der sker. Producerer er J.D. Kirk. Kælkebanden Hobro for live. Hobro for live. Kællinger, kællinger, kællinger. Jeg er så pissefuld, jeg ikke kan stå. Jeg er så pissefuld, jeg ikke kan stå. Ligesom Bjarne Køjdøn. Bjarne Køjdøn, kald mig Bjarne Køjdøn. Nej, vi er forbindelser. Ligesom Bjarne Køjdøn. Jeg er med på det hele. En finger med i spillet. Tag jeg for de patter ud, så napper jeg en pille. Tag jeg du en tyr på knæ, er det dig i orden. Tag en lim for en læbe, er en udfordring. Fuck boys, dear 16. Fuck boys, dear 16.